Nørregade i København havde internationalt besøg onsdag i sidste uge, da den belgiske guitarist og mundharpespiller Toots Thielemans gæstede Jazzhus Montmartre. Thielemans, der i dag bor i New York, har været en flittig gæst i Danmark, men besøget forleden var det første, hvor han medbragte sin egen kvartet, bestående af amerikanske topmusikere. På grund af sygdom har Toots Thielemans måtte holde et par års pause fra jazzscenerne, men nu den snart 65-årige musiker tilbage igen i fin form, her i klassikeren Days of Wine and Roses. Thank you.